Der er klokken blevet mange, og jeg er landet på kontoret med en masse videomaterialer fra et fucking bladet cruise. Desværre aflyser vi livestreamet fra Brøndby Stadion i morgen på grund af lidt tekniske problemer, men bare roligt, vi har masser af anden content til jer i den uge, vi går ind i.